Ja, jeg vil så godt fortælle lidt om potensfunktioner. Og forskriften for en potensfunktion, det er fx er lige med b gange x i a. Og i en potensfunktion, der må b og x, de må ikke være mindre end 0. Og a, det må ikke være 0. Og når man snakker om potensfunktioner, så har definitionsmængden for en potensfunktion, den er alle radikale positive tal, og værdimængden er det samme. Og så lidt om betydningen af a og b i en potensfunktion. Til at starte med at fortælle lidt om a. A er i en potensfunktion, den konstant at afgøre grafens monotoniforhold, altså hvordan funktionen ser ud i et koordinatsystem. Hvis a er mindre end 0, er funktionen aftagende. Og hvis a er større end 0, men mindre end 1, er funktionen voksende med en aftagende hældning. Og hvis a er lige med 1, er funktionen proportionel, altså det er en lineær funktion. Til sidst, hvis a er større end 1, er funktionen voksende med en stigende hældning. Og der er et enkelt specielt tilfælde, og det er, hvis a er lige med 2, så er det en parabel. Men der vil så sige, at der har den stadigvæk den stigende hældning, som fra før, hvis den er større end 1. Ja, og så lidt omkring b. B i en potensfunktion er den værdi y har, når x har 1. Det vil altså sige, at hvis at b er lige med x1, det kan man kan også sige, hvis man tager det i koordinatsystemet, så er b det samme som når x er 1, det vil sige, at det vil se sådan her ud. Ja, og så lidt om, hvordan grafen for de forskellige funktioner ser ud, alt efter hvad a er. Som sagt tidligere, hvis a var mindre end 0, så var funktionen aftagende. Så kan man se sådan noget. Hvis den var større end 0, men mindre end 1, var funktionen voksende med en aftagende hældning. Altså kan man se sådan noget. Og hvis funktionen er lige med 1, så var grafen den var lineær proportionel. Hvis den var større end 1, så var den voksende med en stigende hældning. Se sådan her ud. Og så var der vores specialtilfælde, hvis a var lige med 2, og det var så der, hvor det var en parabel. Så den vil se sådan her ud. Jeg vil fortælle om lidt om potensfunktionens vækstegenskab, og de har en meget karakteristisk vækstegenskab, som siger, at hvis x stiger med k, så stiger y med k i a. Og det vil jeg så bevise ved, at vi har vores forskrift her. Og så for at den så kan blive til y2, altså at x den stiger med k, det kan vi også skrive som om, at det hedder det kan man så se vores k. Og via vores potensregneregler kan vi så få det ud af parentesen ved at sige ja, og når vi ved, og det vi ved fra starten, det er, at y1 det er lige med b gange x1 i a, så det vil sige, at det her led, det er det samme som y1, så det vil sige, at vi kommer frem til, at y2 det er lige med y1 gange
k i alet. Så det vi har bevist, det er, at hver gang x det stiger med k, så stiger y med k i alet.